Hej, mit navn det er Anjo. I den her video vil jeg gerne tale om glasnudler. Glasnudler, som også er kendt for bønnenudler, det er fordi de er lavet under det, der hedder mungbønnerstivelse. Og de bruges i asiatiske supper, varme retter, sidst men ikke mindst i de populære dybstegte forårsruller. Glasnudler er fedtfrie, glutenfrie og er super sunde og lækre. Mungbønner er tynde og for det meste gennemsigtige. Hvis du ikke er sikker på, om det er lavet af mungbønner, skal du bare kontrollere ingredienserne, hvor der på pakken skal være bønnestivelse uden hvede eller æg. Så leder du efter de næste nudler til måske dine dybstegte forårsruller, er det dem her, du skal gå efter. En anden variant af glasnudler finder vi de her specielle nogle fra Korea, der er fremstillet kartoffelstivelse. Disse nudler er glat i sin tekstur. Koreanerne elsker at bruge dem i mange forskellige opskrifter, hvor nudlen oftest bliver brugt i wok-retter. De anvendes i en af Koreas mest berømte stegte nudelretter, som hedder japchae, som er en wok-ret med oksekød, grøntsager, hvidløg og sesamolie. Det er cirka 30 minutter. Herefter skal de blot i kogende vand i cirka 5-10 sekunder. Spul dem i koldt vand og lad dem dræne godt af.